Så Jørgensen, det er sgu til ære for dig og på din opfordring for det nordlige Jylland. Tidligt op afsted på Københavns Lufthavn. Turen går til Düsseldorf. Og i dag er det faktisk ret spændende, fordi det er en del af en tur i en privatjet hjem fra Düsseldorf til Roskilde. Og noget, jeg kan bruge i min egen flyvetræning. Så det bliver lidt spændende. Så Jørgensen, tak for opfordringen, og det her det bliver måske den første af mange vlogs fremover. Der kommer mere. Så er vi nået til Mönchengladbach lufthavn med pilot Søren og den der. Okay, because it's been and it was the one we ordered before yours. Yeah. Han kommer til flyveren, pakker og klar, inden turen går mod. Starting procedure. Til når vi kommer ned og lander, så er det rigtig godt. Tilbage i hangaren. Sammen med alle de andre. Fed tur. Det er Søren. Så ja. Og laver log på. Og det gik det hele som planlagt. Ja, hvad skal man sige? Fed flyver. Små 400 knop. Flight level 430. Altså noget med en 13 km eller sådan noget i højden. Crazy.